skal I se en rigtig flammet bamster. Nu bliver den flamme. Det er fordi den ikke har været god. Sådan. De må få sat fuld i bamsen. Bamser, de brænder altid bedre, når det er der. Sådan. Nu er der lige hældt lidt vand på den. Ja, det dufter der. Det dufter herligt. Nu tænder vi den. Så putter bams. Nu har vi en brændende bams, man. Kan I se den? Det er sgu dejligt. Øj, det lugter. Så kan I lige bamsen. Jeg går her om på den anden side. Er der der? Vi er nødt til at slukke. Og lige lidt benzin. Nej, gris. Vi lader den ligge. Lige lader den brænde ud. Nej, sådan, lad være. Nu er øjeblikket af bams. Så brændt bams. Prøv sådan. Det er sjovt. Ej, sådan er det lidt. Jeg skal brænde. Er du klar? Kan du op i luft? Ja, sådan. Er du klar? Ja. Ja, så det er godt. Nej, du går ud! Så har du slukket vores ild! Nu går... Det var så bams. Nu brænder den stadig nede på vandet. Det er nok fordi, der er benzin. Og hvad er det?